de på dig eller hvad? Ja, der. Værket. 37 ved. Spim her, spim her. Væk. Stod. Ja, jeg gør mig. Det er jo ikke ægte dem her. Fuck, det er det virkelig. 30. Fuck, lad være. Vent. Vent, lad mig bare. Jeg får turen. Tag turen, bro. Hvad? Hvor gjorde jeg os? Løb han. Ah! Han sad her. Nu er han væk. Løb han op igen. Det er ikke engang køjen, det her. Fuck, tror han. Fuck. Bro, tror hvert fald han er main. Bro, fuck, han bliver pisset. De er bange. Ja, han smitter da syg i hovedet. 90 eller 80. Lige han er de syge hovedet af mig. 76 på den begge to. Men jeg tror bare, han er pisset. 100. Stå. Der er to på mig. Så er på dig. Åh, oh, i min box. De jumper dig, ja, de jumper. Ja. Jeg chiller. Nå. Og for dig. Her på mig. Jeg er på den anden. Vi spiller bare på hinanden. Jeg skal kunne... Jeg er på mig for mig. Kom. Jeg chiller, for at finishe. Han havde ikke sådan noget specielt. Den ene hoppede ned. Det er på mig. Væk. 100 igen. 100 på den anden, jeg kigger. Der. Ham er et løb. Det er Bevi, som Pablo. Mig, mig. Mors der. Jeg kommer. 100. Jeg skal leve. Så. Nice. Fuck, hvor er de dårlige. En for mig her. Jeg ved. Må jeg nok sige. 75. Oh, den er hjemme. 75, der er der fighter. En løber. Ja, de begge to med. Nå, fang lige på mig her. 24. Og så 14, åbenbart. Jeg kan nok spray ham på dig. Cracket. Se, bror. Oh, vind. Nej, der kommer også nogen bag mig. 60, 75. Bare vind. 100. Så. Oh my god. Hello, motherfuckers. Jeg er 100. 100. Et løb, et løb. Grøn er et fuld et. Bare hop ind, bare hop ind. Væk to løb. Nice. Du chiller. Ej, du tog lige skuddet, så jeg ikke fik det. Kom lige på mig. Skud ham! 5 sekunder, jeg chopper jer, jeg chopper jer. Ja, det gør han. 100. 35. Ja, 100. Cracket. De dør virkelig hurtigt, ham her. Kan jeg bare mærke. Hvilken mulighed, du har? 65. Jeg tror ikke, der er nogen... Fuck, der er mange solos, der ligger derinde. Hvad? De er 90 for ham. Fuck, han fik gulvet. 70 for ham. Jeg kunne så kigge bag, der også en gang. Sidder. Oh. Ja, det gør. Oh, jeg er 20, bro. 100 for den anden. Repeat. One shot, one shot, one shot, bro. Åh, oh, ikke lang finish. Hey. One shot. Hey, bro, jeg blev bollet bag mig. Et løb på ham bag. Oh. Nice. Om der er et, han er ramt 100, så han gør det.
Ja, det er spørgsmålet blevet. Her. Hvem er der bag? Tag ham, der bliver shredet. Ja. 46. Cracket. Boxer. Jeg har en butter. Nej. For mig, for mig. Han kommer. Han løber. Nå. Han er et. Der er to. Ja. Tag dem der og boxer. Spil. Hold. 200. Ikke hoppe ind med folk. Okay. Nej. Reset, bror. Ud, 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 ud. Ja, hvad fuck kan jeg gøre til? Oh my god. Oh my fucking god. Gør det lidt intenst, det er ikke dit floor, han sover for. Hvis du kan dræbe, bare, du skal nok egentlig bare gå efter at dræbe det på high. Hvis du får det til at ske, så free. Grief er bare en anden væk. Maybe bare gå op. Det er sgu ikke mig, der kan stoppe dem. Bare bruge alle dine hårde, og så se hvad der sker. Jeg bare dobbelt gatekeeper med Drone Magnum der, og så er døde sig, altså. De var så fucking mærkelige. Hold dem bare i bunden, og så. Jeg tror, der var et medkit her i worst case. Bare gå front. Så ja. Pop ned og låse, så du kan spille. Lav en boks mere ud til siden et eller andet sted. Fuck, laver han. Drap det ind, ham der. Nej, han ikke vil pige sådan der. Kom ind til. Der er flere medkits. Ikke så medkits endnu. Kan jeg se. Næsten inden. Lav den. Tag den til early heal-off, hvis du bare kan spille tid. Alle er solos, bare du er ude over her. Hvis du bare kan spille næste moving her, bare lad... Ja, den puller tilbage, det er perfekt. Du spiller bare heal-off, du vinder 100%. Ikke dræb ham. Bare lad high ground creep ham. Du vinder heal-off, 110%. Du skal bare blive... Du skal have et layer op, by the way. Du har din gamle base deroppe. Rik, jeg chiller her. Du skal se den på den her vej. Ja, du skal nok spray igennem, så du skal være sikker på, at du kommer op næste skærm. Solo på den. Du kan godt spille sådan en heal over 30 sekunder tid, så tror jeg du vinder stadig. Han er så, han er duen, han der, der er på din væg. Miss. Lad ham fight ham der. Vil du ikke snakke ud? Der er ikke nogen til at gå ud nu. Du har din metalbøl, så... Bare sidde helt selv. Worst case, så kan du gå ud på campfire, og du har 30 wood til at stoke det, og det er alt sammen til at tage. Han ved, du er her nu. Tag den, når han dør. Nu skal jeg komme over ham, Storm, sickness warning nu. Ja. Han er over, hva'? Han er ikke med heal. Han er ikke med heal, det er jo til grin her. Kom. Jeg ser dem. Lige der. Jeg lander på ham. Der er også en her nede. Jeg har ham på dig. Ej, good shit. Bomben anden, han er over. Han rammer 30. Nå. Så. Jeg stod i bilen. Det der. Jeg kan lide dem. Jeg tror, de er lort. De løber. Det... Ej, de her, de er ikke mennesker. 100? Nice. Den anden er bare løbet. Så. Den anden handler under progressions. Hvad fuck sagde jeg på? Jeg kan ikke... Hvad sker der? Spray herude, spray herude. Please, spray dem. Vi kan disconnecte. Ej, der er flere, der kommer, Fuck. Den sidder lige på os. Kan du tupe det på? Ja. Kom, 3, 2. Var du cranket? 30. 39. 50. Det er fint. Byg. Jeg holder. Bare kom ud.
for fedt. Jeg vil bare skulle længere, end, jeg har stadigvæk creepet, what the fuck? What, i boksen? Ej, ja. Åh, du er ikke ægte. Chill, bare chill. Bare fisk. Har du noget, har du noget? Vi skal bare finde et eller andet refresh her. Jeg kan tage free ender på lige her. Ja, please. Jeg har det før. Hey, to. Nå. Nice. Fint, bare få det, bare få det. Kom igennem, jeg hugger igennem, hugger igennem, kom. Den puller her, den puller her. Okay, jeg ser. Så må vi tage den. Det går også over. Ja. Hvor får den? Tilbage. Jeg bruger bare min fulde fisk, er ikke det? Jeg bruger den her 60 her, og så perfect bake. Ja, det er 55 af min. Okay, og den så, så perfect bake. Er vi overhovedet helt inde her? Det ved jeg ikke. Bro, det her pre-edit, det gider ikke at gå af. Det er max zone. Kom her. Jeg skal lige få en. Så. Nice. Jeg skal bare det første af det, ikke? Fuck, de skal højt op, dem på hej. Chiller her på mig, jeg kan ikke fulde lige så. Jeg kan godt se det. Jeg kommer ned. Jeg bliver med en her, kom her, kom her. Klar, 3, 2, 1, lige foran. Yes. Okay, kom. Ja. Oh, I know. Det er coins. Det er reload. Nå, kom bare, se klar, se klar. Ja, skal jeg nitros? Ja, nitros, vi kan ikke køre. Vi er ude af den samme. Nå. Ja, det er fint. Åh, oh, jeg får bollet bagfra. Åben, åben. Nej, nej, tak. Ja, kom, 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 kom nu. Boxet. Tak, god dag. Boxet igen. Så kan jeg ikke. Bliv ved. Hvad så? Gat! Jeg har medkit, så tager den. Der kommer... Jeg får lige medkit. Ja. Jeg tror ikke, jeg holder dealen længere med. Den er bare fuld i skøfter. Hvad er det? Over os, over os, over os. Kom, kom, kom. Trade, trade, trade. Kan jeg gå? Ja, så kom ind på mig. Der er cola, jeg er godt for dig. Ja, kom. Meget fisk er der, meget fisk var der. Jeg er lige på dig, bare kom. Jeg er på at være nitro. Lige på den side. Se mig. Kom her, kom her. Kom her, kom her. Skynd dig. Han har rundt noget, han har rundt noget. Kan du have et match? Ja, jeg flytter bare. Okay. Har du laser på din burst? Ja, jeg har laser. Okay, vil du gøre det? Gør det? Ja, kom. Kæld lige, vend det. Jeg gør det fra den der floor. Bare lad mig spille den. Vi gør det fra der floor her. Vil du have crash patel måske? Ja, men nej, bare gør det, bare gør det. Kom. Ja, jeg tror... Ja, kom, bare gør det igen. Ja, men jeg kan, så skal jeg lige stå på dig. Eller så skal jeg tage time. Fint, i stedet for. Fem, en duo, det er high.
Jeg vil gerne noget, jeg gør. Jeg ved, om de er divet med det der Rams. Du ser, hun gør det. Nå. 3700. Det er 2 fede. 43 fede. Ikke for dig, lille ven. Har du det body? Så. Hvad er det ikke, at de bliver skudt? Eller det er mig herude. Hvor har man det bedste movement? Stopper. Ja tak, 100 kr. Oh, han er gået, han er gået, han er gået. Lige liv her. Jeg skal da liv. Han crash, hvad der er hovedet på mig. Vokser. 100. Nej, okay. Stille, du spiller fandme også liv her. Hvor er det? Jeg føler bare, når du siger, spil liv her. Så går det bare ned. Fucking max, kan du ikke coin? Drop den hurtigt. Ja. Er det bare ned? Ja. Så. 100. Nej, hvor broken. Jeg kan skyde mig igennem et eller andet vindue. Jeg er på vej, ja, så. Jeg er et liv, jeg skal bruge coinen. Jeg ved ikke, hvorfor han rammer så meget, altså. Jeg tager et medkit også. Ja. Væk. Ej så. Please. Bare løb. Hunder. Jeg er død, jeg er død. Jeg skal ikke komme ud endnu. Hunder. Jeg er ikke kommet mere. Nice. Ham den anden, han er low. Jamt er low. Fuck how much rest, I guess. Jeg holder væggen for dig. Og flyv i hovedet, please. Klasse. Hold da kæft, 150 for ham. Ham den anden, han er lige på dig. 100 for ham. Suicide. Nej, jeg løber tør for nitro, det skal være en løgn. En fucking joke. 27 hvid! Corner. Hold da kæft. Hvad er det lige der på dig? Oh my days! Ja tak! Get me in, lad. My days leak ikke til dem her. Nice. 60, 80, 80, 80. Han må du lige tage. Correct. Et liv skal lade, hørte I sig? 200. Væk, godt så her. Hash. Lige hernede, lige hernede. 75 på ham. Godt så her. 28 igen. 100. 100. Så. 100 var han. 20. Det er jo bare med dig, altså. Ja, jeg tager den. Han tager den. Den er bare, den er bare, den er bare. Nu kom der. Så. Ej! Løfterne er jo 3, så... Nej, han er idiot. Hvad? Jeg kunne fucking skyde, altså! Så er jeg skyde, så er det 100. Godt til ved. Tjør højen lidt. Vil du give mig coin? Prøv at sige mig. Seriøst. Stil. 100. Jeg flyver ind. 100. One shot, dot, dot, dot. Ikke lad den der lille fejl løbe. 90 ud, det er løgn. 20 har han løbe. Åh, han er inde i box. What the fuck er det, han laver? Han er fuldt vokset her. Box igen. Han er bare oppe. Se, vi løber. Det var 20. 64 for. Boxer.
fuck. Noget at blæse den væk, 100. 110. Jeg flyver den bagfra. Stik, 100. One shot. Bare kom ind. Kom, den er der. Åh, jeg tjerer det. Oh my god. Lige her. Det er metal. 100, 100. Åh. Væk. 100 igen. Død. Han er væk. 100 igen. Hvad laver han? Hvorfor løber han derud? Præcis. 100. Det er fede. Det er det er nok en due der. Ja, det er det. Fuck, sgu ikke i røven. Ja. Han er ude i sommeren. Nå, det er jeg ser ind. Han er væk. Fint, bare finish her. Nice. Ej, dør, dør en af duen. Vokset her. 100. Du bliver landet på. Vokset her. Hvad går der? Vi fejler dig på lige om her. Død. Han er der. Vi kan lige se. Der er en sol der herude bag mig. Solon her. One shot. Oh. Ja, det er jo. Meld, meld han. Ham der er lige frisk bygget. Ja. Godt. Godt. Godt til. Du vil gå for high nu, sådan, så vi kan løbe frit. Ja, jeg går op. Ja. Kan du godt bare blive high? Eller sådan? Jeg går op af jeres. Crash battle. Nå, du er altså crash. 100. 100. Jeg nej, den anden kommer, den anden kommer til. 100. Jeg bliver choppet, bare du ikke dør. Ja, jeg chiller. Bade på ham. Nice. Mate, vi skal hoppe ind på alle her og se, hvor mange kills vi får. Nej. Ah, hej, hej. Okay, jeg ser. Vokset her. 100. Kak. Død. Nice. Nej, ikke dræb hinanden, altså. Nej, jeg død, jeg død. Nej, det er løgn. Ja, der er en due, når jeg løber ind. Åh. Oh. Det var dig. Bare vind gamer, I guess, men altså. Jeg husker, der er nogen over dig. Er det ham? Jeg ved ikke, men fuck ned på låget, og sådan så han skal choppe mig. Hvorfor kan jeg ikke bygge her? Det kan man ikke nogen gange, så man ikke bygge. Hvad sker der? Okay, spændende. Fanden med mange solo throw. Det er sådan en af de eneste dudes, der samler på... Ja, det er mig på øen. Kan du bare få fisser? Det er sådan en lille body shot. Og det er ham der, der var også... Det er munden, der er også en due for det. Du pullede den. Dræk ham på lowground, så sælger du. Nej, så er der med kasser. Og oh, flops, var det ikke flops? Var helt ret. Nej, hvad fanden ser jeg rest til? No man, don't remind me. Ej, de to duels. Du kan bare sidde og spille, kan du ikke bare sidde og spille med, kan du gå op bag dem? Eller bare gå op for dem. Nice. Åh. Oh.
Null match. Nice, du er god match, god match. Bare gå op, bare gå op. Vi skal bare grief ham der hele oppe. Kun én.